Formålet ved eksperimentet er at fremstille jernsulfatvand ud fra jernuld og svovlsyre. Jern reagerer med svovlsyreopløsning, og der dannes dihydrogen ved processen. Vi starter med at afmåle 2,88 gram jernuld af i en 250 grams konisk kolbe. Herefter tilsætter vi 100 ml svovlsyre, og der tilsættes en prop. Ved næste kemitime er jernuld blevet delvis opløst i svovlsyren. Her er opløsningen blevet til kikis, men for at få opløst mest muligt varmes opløsningen op, uden det begynder at koge. Herefter filtreres opløsningen i et bærglas. Herfra filtreres kulden fra, hvilket angiveligt ses på det frafiltrerede, som er blevet sort. Herefter tilsættes opløsningen i et isbad for at køle opløsningen ned. Hertil tilsættes etanol, hvilket får jernsulfatet samt vandopløsningen til at fælde ud. Herefter filtreres bundfaldet ved sugefiltrering. Her står saltet jernsulfat tilbage. Ved næste kemitime afvejes det tørre stof, hvilket viste sig at være 2,88 gram. Det praktiske udbytte viste sig derved at være 2,88 gram, og det teoretiske udbytte viste sig så for at finde det teoretiske udbytte, starter man med at lave sådan et skema her. Derefter så kan vi så regne molarmasse, masse og stofmængde ud for alle stofferne. For at finde svovlsyres molarmasse, så skal man finde molarmassen for hvert atom. Når det så er gjort, så plusser man det sammen, og det vil man så kalde molarmassen for det enkelte. Da vi afvejede 100 gram eller 100 ml svovlsyre af, skriver vi så her ved massen, og derved at så finde stofmængden, så dividerer det med 100 med 98. Yes. Herefter kan vi så finde de andre selvfølgelig, og for at finde jernsulfat, som vi faktisk kan bruge, det er jo det teoretiske udbytte. Så starter vi så med at finde molarmassen, som er 151,92, og stofmængden vil så derved være det samme som jern, det der er det samme mængde. Yes. Derved finder man så massen ved at gange molarmassen med stofmængden, hvilket så giver 7,6 6 gram mere, hvilket så er det teoretiske udbytte. Man kan selvfølgelig se, at der er en kæmpe forskel på det teoretiske og på det praktiske udbytte. Det kan derved regnes, der kan derfor regnes en afvigelse, hvilket bliver 62%. Dette regnes simpelt ved at subtrahere det praktiske udbytte med det teoretiske. Derefter dividerer resultatet med det praktiske udbytte. Og til sidst ganger man det så med 100 for at få en procentsats. At afvigelsen den er så stor, skyldes angiveligt småfejl, man kan lave. Det kan ikke lade sig gøre for et praktisk udbytte, som er det samme som det teoretiske. Da vi udfører forsøget er jernuldet ikke fuldt ud opløst. Der kan man så selvfølgelig varme det op, som vi gjorde, men der vil der så stadigvæk være noget uopløst stof. Da man så skal filtrere denne opløsning, så vil der selvfølgelig være et spild ved det filtrerede, der hvor man filtrerer det ved.
Og så vil der selvfølgelig være et spil, som jeg sagde før, hvor man så ikke vil få et højt teoretisk eller praktisk udbytte. Det kan være nogle af de fejl, man kan lave. Men der er selvfølgelig også en fejl, som kan være, at man ikke lige får alt saltet med. Det sker faktisk ved os. Jeg tabte også lidt, faktisk. Så det kunne godt være, at der faktisk rigtig var 3,14, der hvor jeg skulle have det ned på vægten. Yes.